til alle jer derude, tag og lyt til vores sang. For vores ideal er ikke hvad det var engang. Før i tiden drømte kvinder om en spinstig fitnessfyr med en trænet overkrop og brunste som en tyr. Men i dag så handler det meget mere om at være tryg. Og det vi søger hos en mand er bare at han forstår at hygge. For en mand der trimmet føles ikke blevet rar. Nej, vi tøser, vi vil meget hellere putte os hen til far. Vi vil have en farkrop, en farkrop. Den er bare for fed, og den er god at putte med. Vi vil have en farkrop, en farkrop. For det der er noget lækkert ved. Den er ligesom en vandseng at ligge og knalde med. Har en krop som far. Har en krop som far. Han forstår at have det sjovt, tager det livet det kan give. Så vi har mere at holde af, også mere at holde i. Og vores ekstra kilo snakker han da aldrig om. Så tøser vi kan løs, for han er selv en vamp. Han vil aldrig være der utro, han er from ligesom et lam. Han er også alt for kvapset til at nogen vil falde for ham. Han hviler i sig selv, og han vil aldrig lade dig høre. Hvis dine bryster de skulle være for små, for han tager